Velkommen. Mit navn er Jeppe Tingbjerg. Jeg driver Tingbjerg Sundhedsuddannelser, hvor vi uddanner massageterapeuter, akupunktører og zoneterapeuter. Det vi laver her er en videopodcast til Massørnyt, som er et online nyhedsbrev for netop massører, zoneterapeuter, akupunktører og andre manuelle behandlere. Vi har valgt at lave nogle interviews, som kan høres her på siden, så behandlerne kan vælge at modtage deres inspiration og idéer, mens de pusler med dagligdags ting. Velkommen til Massørnyt. I dag har jeg Michelle Rabeck på besøg, og dagens tema og emne er hygiejne og behandling. Det er for alle manuelle behandlere. Det kan være så massører, akupunktører, zoneterapeuter og så videre. Så det er en snak om, hvad bakterier og virus er med mere. Velkommen, Michelle. Mange tak. Jeg ved, at du afholder nogle kurser for blandt andet Brancheforeningen for Fysiologisk Massage. Og her har vi så et lille, skal vi sige, interview-webinar for ligesom at lave en teaser og fortælle lidt om hygiejne, også i den her tid med covid og hele den fremtid, der ligger foran os. Men kan du ikke starte med at fortælle lidt om, hvem du er? Jo, det kan jeg godt. Mit navn er som sagt Michelle Rabeck, og jeg har virksomheden MR Madformidling. MR, det er så mit navn. Man kan sige, jeg er uddannet husholdningslærerinde, så det er sådan set det, jeg har med at gøre til hverdag. Og min tilgang til det er egentlig, at eller normalt så laver jeg events, og jeg er ude og fortælle en masse omkring mad, og prøve på at lære dem noget om økologi eller bæredygtighed eller noget, som jeg, noget i den stil. Og det plejer at være på folkemøder og så videre. Sådan nogle store events, hvor der er en masse mennesker, som skal igennem, og så altid nogen, der skal lære noget. Men som vi alle sammen ved, så var det ikke muligt her i foråret, så i stedet for så tænker jeg, hvad kan jeg så? Og i stedet for så kan man sige, så gik jeg i gang med at tænke lidt ud af boksen, og det så blev til, det var det her hygiejnekursus. Og det er ikke fordi, at jeg ved ikke specielt meget om at være massør eller noget i den stil, eller fysioterapi eller noget zoneterapi eller andet, men alle de her events, og også det at være husholdningslærerinde, det kræver faktisk en enorm viden om hygiejne. Det kræver enormt meget viden om mikroorganismer. Det er også det, jeg er uddannet til. Så jeg synes egentlig, det virkede meget naturligt. Og så også, at det er en tilgang, som er praktisk og pragmatisk. Det vil sige, jeg begynder ikke at... selvfølgelig skal vi have noget teori på. Vi er nødt til at have noget viden. Men det er også mere, hvordan bruger vi så den her viden i praksis? Fordi det er også en af de ting, jeg ligesom følte, der manglede i debatten. Det var, at folk de får sådan en retningslinje, men de får ikke at vide, hvorfor. Og det vil så sige, når retningslinjen den ligesom ophører, når de møder et sted i deres liv, eller deres praksis, eller deres virksomhed, hvor der ikke er en retningslinje, så ved de ikke, hvad de skal gøre. Så enten så bliver de sådan helt, så kan det også være lige meget sådan skødesløse, så finder jeg bare på et eller andet. Eller også så bliver de sådan helt handlingslammede, og så tør de ingenting, og så tør de ikke engang at åbne deres egen virksomhed. Og det var egentlig også det, jeg mødte hos rigtig mange virksomheder. Nu er jeg selv i E-dag, og vi snakkede i erhvervsforening og sådan noget. Der var mange, der sad med den her frygt. Vi har sådan et billede af virksomheder, det er jo sådan nogle store nogen og sådan noget, ikke? Men de fleste, de er jo ligesom dig og mig. Så er man en eller også to ansatte eller noget i den stil. Og der manglede der noget viden derude. Så udviklede det her kursus, og i starten vidste jeg ikke, hvor lang tid det skulle være, men det endte med at være 4 timer, mig der snakker, sådan her. Og folk kunne godt lide det. De synes faktisk, at det var både underholdende og spændende, og det er ikke fordi, jeg selv skal sætte mig op sammen med stand-up-komikere og meget andet. Men man kan sige, det her med, at når vi sådan dykkede ned i det, så er det faktisk et spændende område. Og så også det der med, at det var let omsætteligt i praksis. Så det gjorde faktisk, at folk de blev enormt glade. Og jeg kan huske, der sad en zoneterapeut på det første kursus, hvor jeg nærmest havde lukket folk til, vil I ikke nok være søde at deltage? Og hun sad der med sådan en,
en flaske klorin fra Bena der, ikke? Og så sådan, hvor hun havde givet sin brix, den havde bare fået en omgang og sådan noget, ikke? Hvor vi sådan, lige pludselig satte hun den fra sig og siger, nu ved jeg, hvad jeg skal gøre, ikke? Og hvor fordi jeg siger, jamen det der klor, er du sikker på, det er en god idé, ikke? Fordi det handler også med nogle gange, at nogen derude havde jo gjort helt vildt vanvittigt rent. Og specielt nogle af de her rengøringsmidler, de slår jo ihjel. Også ting, de ikke skal slå ihjel. Så det handler netop også med at ikke at gå amok. Også fordi man kan sige, det ved jo også nogen som dig hjemme, der arbejder med jeres hænder. Man skal også passe på sine hænder, så man skal jo ikke bare bruge hvad som helst til at vaske hænder med. Også det samme med, du har sådan en flot brix bag ved dig. Hvis du bare klorer dig ud af, så skaber du også både din brix, den bliver simpelthen for slidt. Og set fra min synsvinkel, så skaber du faktisk en uhygiejnisk overflade, hvor der kan samle sig endnu flere mikroorganismer. Så det er jo sådan en, hvis du ikke ved det her, så ender du faktisk i en rigtig, rigtig dårlig, et dårligt sted. Så det var hele tiden den tilgang, jeg ligesom havde, at jamen, vi må give folk den viden, så de selv kan handle. Fuldstændig ligesom om det er børn, jeg har i madkundskab, ikke? Jamen, det nytter ikke noget, jeg kun giver dem opskrifter og siger, at I skal gøre sådan. Jeg skal simpelthen lære dem omkring råvarerne og tilberedningsmetoderne og alt det her andet og smag og hvad ved jeg, sådan så de selv kan finde ud af det. Og ja, jeg har vant til at have med børn at gøre. Det viser sig faktisk at være en fordel, fordi hvis vi kan få det formuleret, sådan, så børn kan forstå det, så kan vi alle sammen være med. Og så er det netop også det der med, vi bliver nødt til at være lidt mere underholdende, når det er det med børn, ikke? Så det nytter ikke noget, det er alt for tørt og kedeligt og langhåret. Nej, det så, kan jo, bare alene det der med, at brixen skal jo have den rigtige behandling, fordi sådan en brix er mega dyr, hvis det er sådan en elektrisk brix. Så den skal selvfølgelig have den rigtige behandling, dels for ikke at slå klienten ihjel, eller også for simpelthen ikke at ødelægge den. Det der er en fin point, det er. Jeg ved også, du har nogle dias, vi kan kigge lidt på undervejs. Ja. Og du må gerne dele den. Det gør jeg. Ja, jeg har taget lidt med fra det kursus, som hvis det var, at man var på det. Og det er ikke fordi, at man kan se, nu har jeg jo forskellige, det plejer at være brancheforeninger og sådan noget, jeg laver et kurser med og for. Og normalt så er det jo 4 timer langt, og 4 timer det er inklusive et par pauser og så videre, ikke? Men nu har jeg lige taget et udpluk med, som lige fortæller lidt om, hvad er det egentlig, man skal igennem, og det er ikke fordi, det sådan skal være en stor reklame, men det er også noget, man måske kan lige tage ind og så sige sig selv, okay, de her områder, hvad ved jeg egentlig om det? Så det er derfor, jeg lige har taget de her slides med. Fordi mit formål med kurset, det er for det første, så skal vi skabe noget forståelse. Fordi man kan sige, der er ikke ret mange derude, der faktisk ved, jamen hvad er virus egentlig? Hvad vil det egentlig sige for noget med de her mikroorganismer? Det er ligesom en viden, der næsten er gået tabt. Og så er det noget med de her hygiejne redskaber. Jamen hvad vil det sige? Vi tror for eksempel altid, at hygiejne, det har noget med vand og sæbe at gøre. Og jeg kan fortælle dig, at den opfattelse, den kom faktisk først i 60'erne, da det var, at husmoren den så ligesom for alvor sådan opstod og sådan noget. Men i hygiejne, det kommer fra ordet hygeia, som egentlig betyder sundhed. Og det handler egentlig om, at det her med at lave karantæne faktisk også er en del af det her med sundhed. Vi tænker bare sundhed, jamen enten så er det sådan netop, at enten så er det noget med sygehus at gøre, eller også har det noget med slankekur at gøre, ikke? Men faktisk det her med alt det her, der sker lige nu, med at forhindre en pandemi og en epidemi, det faktisk er ganske almindelige hygiejneredskaber. Fordi det handler egentlig om, hvordan vi omgås hinanden mere, end det handler om vand og sæbe. Så bare ordet karantæne, det stammer fra ordet caron, som er fransk og betyder 40. Og det er egentlig også det 40 dage, hvor man skulle være adskilt. Så det er nogle af de her ting, og det er jo en viden, der er gået tabt. Så skal det med at kunne oversætte myndighedernes retningslinjer til hverdagspraksis. Nogle ting er jo meget pragmatiske, det de skriver, men netop det her med, jamen hvis det ikke er lige at den her linje, der passer til mig, hvad gør jeg så ude i min praksis?
Så det der med at få nogle kompetencer, sådan som man siger, og en tro på sig selv, sådan som man føler sig sikker i sit arbejde. Fordi ligesom, det kunne godt være på et tidspunkt, det var i hvert fald det, jeg mødte derude hos mange zoneterapeuter, at jamen, lige pludselig så glemte de jo det der, de er jo stolte håndværkere, vil jeg nærmest kalde folk her, ikke? Men lige pludselig så gik det hele op i hygiejne, og så turde de ikke engang røre ved deres patienter eller klienter. Og det må da være forfærdeligt. Så det der med, at jamen, lad os få sat det i system, lad os få indarbejdet med nogle gode arbejdsgange, sådan så at man i stedet for kan flytte fokus tilbage til klienten og få noget faglig stolthed. Det er det, der er hele formålet. Så jeg har delt det ind sådan i tre moduler. Også sådan, fordi ellers så kan det godt være 4 timer, hvor jeg bare snakker det ud af. Det kan godt være helt uoverskueligt. Men for det første, så tager vi sådan en blød indflyvning til den mikrobielle verden. Hvad er det egentlig, det vil sige? Og snakker sådan lidt overordnet omkring hygiejne, og som lige går lidt tilbage i tiden og fortæller lidt historisk. For eksempel mange har hørt om den spanske syge, og hvad er det egentlig for noget, og de her viruser? Jamen, vi har bare sådan noget som mæslinger jo, som også er en nasty en af slagsen, som vi jo også heldigvis har en vaccine for nu. Og så det her med, jamen, og hvad er egentlig bakterier for noget i forhold til? Og der kan jeg jo fortælle, jamen, det er jo en også hvis du hører i daglig tale, så er det jo en bredt misforståelse, det der med, at man bare slynger op som de her begreber. Det er rigtigt nok, det er begge to er mikroorganismer, men der er væsentlig stor forskel på, specielt hvordan det er, vi bekæmper dem. Og så til sidst, så kommer selvfølgelig ind på noget om, hvad er specielt den her corona, hvad er det, vi skal være opmærksom på lige præcis med den. Og der har jeg også taget nu de nye klostre, som der er de nye mutationer, hvordan det er, man ligesom skal forholde sig til dem. Ikke at der er noget anderledes ved den måde, man skal håndtere dem på, men det er meget rart lige, okay, vi har ligesom gennemgået det. Så modul 2, det handler rigtig meget om, jamen, hvilke muligheder har vi så? Og det, der bliver vi rigtig også praktiske. Sådan, jamen, hvordan vasker vi hænder, simpelthen? Og også simpelthen gennemgår alle de her forskellige værnemidler, hvad vi har, og rengøringsmidler. Sådan, jamen præcis, hvad er det egentlig universal rengøring, når det er, du bruger det? Hvorfor virker det? Hvornår skal du bruge det ene? Hvorfor er klorin måske godt i nogle tilfælde, men ikke i andre og så videre? Hvad skal jeg indstille min vaskemaskine på og sådan noget? Og der er jo det er ikke fordi vi skal gå ned i kemien som sådan, men der er jo altså i dag er det også der, det er blevet så teknisk i dag vores rengøringsmidler, så man kan sige det er som regel så kræver det, at du er noget rengøringsingeniør eller et eller andet i den stil, før du overhovedet ved, hvad der er, der foregår. Fordi i gamle dage, så var det hele bare sæbet ud, som man jo bare lavede selv. Men det er det ikke i dag. Så i dag er vi nødt til også at sætte vores lid til at stole på, at det, der står ude på flasken, det er rigtigt. Til sidst så har jeg det her praksis, kalder jeg det. Og der tager jeg et greb, som vi kender fra køkkenerne. Mange de kender det som egenkontrol. Eller smiley-ordningen. Og det er egentlig, fordi man kan sige, at køkkenerne er det sted, hvor altså, vi har altid skulle håndtere bakterier og virer. Virusen her hedder norovirus, den vi kender som roskildesyge, eller det er den sygdom, man får. Og den er voldsomt smitsom, og vi kan ikke bruge sprit eller noget som helst andet, så vi er nødt til at have nogle ret skrappe foranstaltninger, hvis den slipper ud i køkken. Så hvordan er det, man håndterer det samtidig med, at du faktisk skal have lavet noget? Så det der med at tage de greb fra køkkenet og så sige, jamen der har man nogle skemaer, og man ved præcis, du har nogle kontrolpunkter, og du har inddelt hele din hverdag i nogle forskellige dele, sådan så det er, at du kan kontrollere det. Og der er jo simpelthen taget nogle behandleres hverdag, og det vil jeg vise et eksempel på lige om lidt, hvordan man kan gøre det. Så, og så til sidst, så har vi selvfølgelig en lille afslutning. Jeg tror, det en gang lykkes mig at slutte til tiden, men ellers så plejer det at være, at så dukker der jo en masse spørgsmål op. Og det synes jeg, det er vigtigt. Det skal der være plads til. Fordi hvis jeg bare snakker i, der er ikke nogen, der skal til eksamen i det her. Jeg har ingen prøve eller en test. Det vigtigste det er, at folk de går ud, og så kan de have en hverdag, hvor de føler sig sikre. Jeg vil så sige, det er jo en
det er jo sådan lidt et statistikspil her, fordi vi ved jo godt, uanset hvad, sådan er det altid. Der er altid en risiko. Så det er ikke sådan, at når du har været igennem det her, og du følger alle de regler, så er du fuldstændig 100% sikker. Sådan er det ikke. Der vil altid være en risiko, men så har du i hvert fald gjort alt det bedste, du kan. Og så føler du, at du kan handle, i stedet for bare at så sidde og sige, nu, jeg ved ikke en skid, det er bare et stort spil, det her. Ja. Du afbryder bare, Jeppe, hvis... Ja, altså jeg synes jo, det er interessant med den her egen kontrol. Altså jeg kan sige så meget, at udover at være underviser, så er jeg også fodboldtræner. Og også for det her nogle kvinder i øjeblikket, som er inde under den professionelle afdeling. Og der skal man i den her periode, den tid vi er i lige nu, der skal de faktisk lave egenkontrol, både med at tage feber, temperaturen simpelthen, og skrive, om de har det ene eller det andet, og på den måde holde en egenkontrol. Jeg synes, ideen er god, også som behandler, at dels at man ikke selv smitter andre, men også det der med en egen kontrol over ens egen klinik i forhold til rengøring og vedligeholdelse af rengøring og så videre. Så jeg sidder her og får masser af gode idéer, så fortsæt endelig. Jamen det er jeg glad for. Endelig, altså her, der må man gerne tyvstjæle med arme og ben og alt det her. Jeg har lige taget den her slide med, sådan, hvad er virus? Det er alle de ting, som jeg ligesom gennemgår omkring virus. Og det første, det er noget med størrelsen. Og grunden til, at jeg har taget det med, fordi det er også sådan lidt at forstå. Når det er, vi snakker mikroorganismer, så er vi jo nede i en lille bitte størrelse. Hvis det er, men den har jo en storebror, som så kan man sige hedder bakterier. Men jeg plejer at have sådan en metafor med for, hvordan det er, vi ligesom skal forstå de her ting. Og hvis du forestiller dig, at en menneskelig celle, det er et hangarskib. Og hvis det så, når du så har ved siden af hangarskibet, der har du en robåd. Det er så en bakterie. Og så i vandet ved siden af, der ligger der en kokprop. Det er virus. Altså så har vi nogenlunde størrelsesforholdet. Og det er sådan set også det, der har været det store problem, det er, at den er så lille, den her virus, eller vira, og hvad, i flertal osv. Og den enkelte virus, det hedder en virion. Så den her størrelse, det var også et problem, fordi det er faktisk først for 100 år siden, at vi opdagede, at der overhovedet var noget, der hed virus. Så virus, det betyder gift, og det var også bare, man vidste bare, at der var et eller andet, vi blev syge af. Så det er vigtigt ligesom at forstå, det er en meget, meget lille størrelse, vi har med at gøre. Men den er så også meget, meget simpel i modsætning til sin fætter der, bakterien. Så fordi den består faktisk kun af det her arvemateriale, og så har den en skal, og så har den de her spikes, eller en eller anden måde, den ligesom kan de her nøgler på. Og sådan i princippet er de alle sammen bygget sådan op. Og grund til, at vi egentlig fortæller om det, det er det der med at forstå, jamen når vi nu gør rent, som siger, jeg har ikke noget med behandling eller noget som helst andet at gøre, eller når folk de bliver syge. Men når det er, vi gør rent, jamen, så kan vi ødelægge nogle af de her ting. Og hvis vi ødelægger en af tingene, jamen, så fungerer den ikke. Så hvis det for eksempel er, at vi bruger sæbe, jamen, så er det den her fedtmembran, der sidder på den. Så er det den, vi går ind og ødelægger, fordi sæbe, det kan opløse fedt. Hvor hvis det er, vi bruger sprit, jamen så er det, fordi det lever i et fugtigt miljø. Der er ligesom sådan et fugtigt miljø omkring, der holder virusen sammen. Så når det er, vi bruger sprit, så udtørrer vi den simpelthen. Og der er norovirus bygget op lidt anderledes, sådan, så der kan vi ikke bruge sprit. Men det er også det der med, at man må ikke bare tro, jamen det fungerer på det hele. Det er et mirakelmiddel, jeg har. Jeg kan sige, at de mirakelmidler, de findes ikke. Vi er nødt til at forstå hele vejen igennem, hvad passer til hvor. Og så igen den her med, jamen, hvad er det, hvad lever de af, og hvor lever de, og sådan noget. Ikke? Og der er det også igen, jeg hørte, da det var, at sidste gang alle storcentrene lige inden de skulle åbne op, der var det sådan, at de havde været lukket i 2 måneder, og folk de jo sådan udtalte, nu skulle de skynde sig at gøre rent, sådan så de var klar til folk kom, og man tænkte, gør rent, det er da ikke nok, altså der er måske blevet støvet eller et eller andet, men der er i hvert fald ikke virus derinde nu. Men det er jo også sådan en udbredt misforståelse, det er jo os, der kommer med virus. Det er der ikke, i modsætning til bakterier. De kan sagtens leve over hjørnet og sådan noget helt for sig selv, men virus, den kommer vi med. Det er de levende væsener. Virus kan jo ingenting i sig selv.
Så det er nemlig, der er tiden, arbejder tiden med os, hvis det er, at vi forlader et eller andet sted, ja, og der ikke ligesom er et levende væsen, som ligesom kan sørge for, at den her virus, den lever videre, jamen så dør den, eller den har aldrig rigtig været levende, men så går den til grunde. Så det er derfor, de her karantæner, de jo virker. Men man kan sige, det er egentlig stået ind i tit, at jamen, det der gør, at virus lever, det er os. Eller nogen, som så minder om os. Nu har det så vist, at det var mink, som faktisk, hvor den også kunne mutere i, og der er sikkert også flere. Men som udgangspunkt, så skal man ikke være bange for, at den sådan smitter alle mulige steder jo. Og det er også det der med, jamen, hvordan er det egentlig, at den bliver til flere? Og det er jo netop, jamen, når den ryger ned i vores krop, så passer den jo, de der spikes, det passer jo ligesom nøgler ind. Og det passer så lige præcis ned i vores luftveje, og det er simpelthen måden, den kommer ind, og så skal den finde vores celler, som så bruger sig til at kopiere sig selv med. Men hvis den ikke har adgang til sådan en, og det vil så også sige, at det er kun, hvis den kommer ind den vej et eller andet sted og kan finde vej ind, hvis den lander på din hånd, jamen der, så sker der som udgangspunkt ikke en vis. Så det er jo igen det her med, jamen vi skal ikke på den måde være bange for, at den lander på vores hånd. Hvis vi på den måde bare kan beskytte de der veje ind i kroppen, jamen så er vi sikre. Den værste, den jeg altid kommer til at bruge rigtig lang tid på at fortælle om, det er et besøg på et offentligt toilet. Fordi det er altid det folk, de frygter allermest. Tænk at sætte sig ned på det der toiletbræt. Og der må der være masser af både virus og bakterier, og det er rigtigt nok. Det er der. Det er, altså, hvis man tager prøver der, det er jo helt forfærdeligt. Men på den anden side, så skal vi tænke os, jamen, vores bagdel, hvis det er, at vi sætter os ned på det der toiletbræt, jamen, det kan ikke smitte ind igennem ens rumpeballer der. Der sker jo ikke noget. Så medmindre vi har tænkt os at inhalere toiletbrættet, så sker der ikke noget. Så, og det er de færreste, trods alt, der giver sig i kast med det. Så der, på den måde skal man jo ikke være bange for det. Selvfølgelig skal man sørge for, at det sidste, man gør, inden man går ud af døren, det er at vaske sine hænder og eventuelt bruge det her papir til at lukke både for vandhanen og åbne døren med osv. Men man skal i hvert fald ikke være bange for at gå ud. Hvis man ikke går på toilettet, så er følgerne trods alt væsentligt værre. Så det er også igen, jamen, hver gang man møder sådan en situation, som man tænker, åh nej, det her, det duer altså ikke. Men et offentligt toilet er bestemt ikke mere farligt. Det er igen, det er de andre mennesker, det er os mennesker imellem, det er de der store folkemængder, det er der, hvor smitten den breder sig. Og så er der igen den her coronavirus, hvor jeg kommer lidt mere ind på, jamen, hvad er det egentlig, hvad er det, der er særligt ved den, og så som sagt de nye klostre. Den hedder jo, virusen, den hedder jo SARS-CoV-2. Og det er Severe Acute Respiratory Syndrome coronavirus version 2. Og det er fordi version 1, det var den vi kender som SARS, som var den her skrækkelige, meget mere dødelige sygdom, som fandtes i Asien for er det 2003 sådan noget, at den havde sin opblomstring. Men den var jo væsentligt mere dødelig. Og det kan man så sige, at det var da en skrækkelig sygdom, men fordi folk de nåede at dø inden, at de smittede andre, så endte det faktisk med at være en dårlig ting for virusen, at den kunne simpelthen ikke nå at sprede sig, og det var også ligesom derfor, den gik i sig selv igen. Men det er fordi, og det er også derfor, man vidste jo en lille smule om den her coronavirus inden, fordi der havde været en forløber. Og så som sagt noget omkring de nye klostre, som... Ikke, det er bare, at de her nøgler, de her spikes, som jeg kan se, de der røde tinges derpå, de har ændret sig en smule, og det er også, den muterer jo hele tiden. Så nøglerne er blevet en lille smule anderledes, og desværre ser det ud, som om de er blevet lidt mere modstandsdygtige. Så både det, der er flere måder, en virus den kan leve længere på og blive mere smitsom, det er enten så lever den længere, eller også skal der ikke så mange til, for at den ligesom kan smitte. Og det bedste eksempel, det er sådan en, som jeg sagde med mæslinger. Der skal kun 10 af de der virioner til, så har du faktisk en sygdom. Så normalt så skal der jo måske millioner til, eller noget i den stil, men bare 10, så har du altså en sygdom. Det er også der, vi skal være glade for, at det ikke er mæslinger, der er kommet et udbrud af, og vi ikke var vaccineret mod den. Men det er sådan ligesom forskellen, og det er derfor, den er,
det er i hvert fald det, man ved indtil videre, fordi man undersøger jo stadigvæk. Så har jeg taget noget med omkring håndhygiejne, og jeg tænker specielt, når altså det, uanset hvordan vi vender og drejer det, så kommer vi ikke udenom, at det er, vores hænder er jo er noget af det vigtigste, og det, nu er mange af dem, jeg har haft igennem kurset, de har jo været behandlere den ene den anden art. Da der var, jeg lavede kurset i sin tid, så var det egentlig med henblik på frisører, og de er jo også håndværkere. Så det her med hænderne, det er ret vigtigt, og det er, fordi vi er mennesker, og vi bruger hænderne til alt. Og det er jo, vi kan ikke forestille os noget som helst, vi skal lave, hvor vi ikke bruger vores hænder. Altså, i dag der kan vi meget elektronisk, ja, men vi styrer det igen med vores hænder. Og der er jo også, som siger, der beviser på, at vi rører vores ansigt 23 gange i timen. Og hvis du så tilfører, at du har briller, sådan så du ligesom skal skubbe den op på næsen hele tiden, eller du har et mundbind siddende, som generer dig lidt, jamen så kan du måske øge alle de gange, du faktisk rører ved noget. Og det er også derfor, nogle gange, når sådan en norovirus, den virkelig smitter os nogle ting, jamen det er faktisk, fordi vi ikke har vasket hænder, og vi så insisterer på at føre hånden op til munden. Og så er det faktisk, vi får de her bakterier, eller den her virus ind den her vej. Nu er jeg også selv lige ved at mixe rundt i bakterier og virus her. Så det er derfor ligesom at få klarlagt det her med, jamen vores allervigtigste våben, det er simpelthen at kunne holde styr på de her hænder, som nærmest har deres eget liv. Jeg gestikulerer helt vildt, og det har jeg altid gjort, men du ved, det der med ligesom at tænke lidt mere over, hvad er det egentlig, jeg gør med mine hænder. Og der kan man sige, at altså sådan nogen som... Ja, både du og jeg, Jeppesen, fordi vi er professionelle, som arbejder med vores hænder. Det er desværre ikke så meget, jeg står i køkkenet mere. Jeg snakker jo mere om mad end. Men folk, der er vant til at arbejde med deres hænder, når det er, de går på arbejde, så ved de godt, jamen når det er, du går i gang med en behandling eller sådan et eller andet, så står du jo ikke lige pludselig og klør dig i næsen eller et eller andet andet. Det ved man ligesom godt. Men det er folk, der ikke er vant til at arbejde på den måde med deres hænder, de har ikke helt det samme forhold til det. Så der skal man ligesom indføre et eller andet, at jeg skal forestille mig, at jeg graver have, og mine hænder er vildt beskidte, fordi så ved vi godt, at vi ikke skal gøre det her. Eller jeg skifter blæ, eller hvad man ellers skal forestille sig, man ligesom skal få den her distance til dine hænder. Så det her udtryk, professionelle hænder, det er sådan et udtryk, jeg meget gerne vil indføre for folk, at du skal have professionel distance til dine hænder. De må godt røre hinanden, og det er sådan noget, de skal bare ikke op til ansigtet. Og så vil jeg sige det her med, at vi tror jo kun, vores hænder de er beskidte, når vi kan sanse det. Og det er enten, at vi kan mærke det, vi kan lugte det, vi kan se det, eller vi kan føle det. Men der var det jo, den her virus, den er jo så bitte, bitte lille. Så vi kan ikke sanse det her på nogen måde. Hvis det er, at vi kan sanse det, enten se det, eller lugte det, eller et eller andet andet, så vil det som regel være noget med bakterier at gøre, og så har vi et stort problem. Men kan du fortælle dig, at altså, når der er noget, der lugter grimt, så er det ofte noget med bakterier. Og så er det igen, så er der altså mange af dem. Men her der må vi bare stole på, at det er så småt, så vores sanser kan altså ikke opfange det. Men håndhygiejne, og der kan man jo helt automatisk sige, at alt sådan noget som ringe og neglelak og så videre, det er ikke fordi jeg er modstander af det, jeg synes at det er enormt flot og sådan noget, men som professionel, der hører det ingen steder hjemme. Jeg forestiller mig heller ikke, at der er mange behandlere, der har lange kunstige negle eller neglelak på eller noget af den stil. Så og det er simpelthen fordi, at der kan gemme sig alt muligt under det. Og jo mere ujævn og så videre, også jo mere tør faktisk dine hænder, de er, jo mere uren overflade vil du kunne skabe her. Så den har jeg også altid med. Jeg har også en masse andet med, men nu tog jeg lige den her med i dag. Så gennemgår jeg en masse omkring værnemidler, fordi det er jo oplagt. Jeg synes stadigvæk, at det skal komme på, fordi værnemidler er jo igen, som Søren Brostrøm siger, det er jo kun sådan et lag, man lægger ovenpå. Det vigtigste, det er faktisk den her afstand og den adfærd og det der med, at vi har en,
en professionel distance til vores hænder osv., så er værnemidlerne kun noget, vi kan lægge ovenpå det andet. Det er ikke sådan, at nå, nu tager vi mundbind på, og så må vi bare til os, som vi vil. Så der gennemgår jeg noget omkring masker og mundbind, og visir og handskerne, og så også den her uniform, som jeg har indført. Den kan jeg lige nævne her, fordi den kommer jeg ikke sådan mere ind på. Men hvis du ser det i køkkener, der har vi jo forklæder og kokkeuniformer og sådan noget. Og du vil aldrig nogensinde have en der arbejder i et professionelt køkken, vil aldrig møde ind i deres eget tøj. Og det handler altså ikke om samme måde som en håndværker, der ikke vil gå i sit eget tøj. Det er simpelthen hygiejnisk. Altså den er også ren hver morgen. Man tager aldrig nogensinde en beskidt uniform på. Så den måde, og det kan man også godt lære af, det behøver ikke være andet end en gammel t-shirt jo. Det skulle gerne være noget, der kan tåle 60 grader i din vaskemaskine, fordi så er vi også ligesom sikre på, at det hele er dødt. Men det her med at så sige, jamen nu nulstiller jeg lige mig selv, når jeg møder på arbejde, om det er et rent forklæde, eller om det er en ren t-shirt, eller hvad. Og så er uniformen, den er måske også med til, at jamen, en del af det, ligesom vi har kokkehuen, man kan også sige, at hvis du ser sygeplejerskerne, de ser jo også sådan ud. Og det er igen heller ikke, fordi de skal se smarte og ens ud. Det er også et hygiejnehensyn. Og der vil som regel også være noget, men de har jo ikke løst hår, nogen af dem. Og det er også, jamen igen, hvis det er, du har et eller andet hængende ned i dit hoved, så rører du mere ved dig selv. Så måske er en elastik egentlig også et værnemiddel. En hårelastik, eller det kan også være, at du har været forbi optikeren, nu er de lukket lige nu. Men at du sørger for, at din næseklemmer bliver brillerne sidder ordentligt. Det kan også være, at du skal have kontaktlinser, eller et hårbånd, eller et eller andet. Det vigtigste er, at det ikke sidder og generer, fordi så rører du bare endnu mere. Men vi skal tænke uniformen sådan, jamen, hvordan er det, at jeg kan indrette mig selv, så jeg ikke hele tiden rører ved mig selv, og jeg ligesom kan nulstille mig selv, når der er, jeg møder på arbejde. Det er sådan egentlig det vigtigste omkring den her uniform. Så den vil jeg meget gerne slå et slag for, og jeg tænker, at de fleste, de kan finde sådan det ved jeg, en 5-10 gamle t-shirt eller sådan noget, sådan at de kan være sikre i deres arbejde. Man kan jo lave sådan noget med logo på, og sådan noget, så kan man gøre lidt reklame for sig selv. Så har jeg taget den her med mundbind med, og det var også sjovt, fordi da jeg startede dem, så de her kurser, der anbefalede man jo ikke brug af mundbind. Så og i stedet for, så er det jo blevet en hel masse til diskussion omkring, jamen, hvilken type, og skal det være type 1 og type 2 og alt muligt andet og sådan noget. Og igen også, som det sidste lige inden hun lukkede ned, så var det jo ikke sådan, at liberale erhverv var jo faktisk fritaget fra det. Og der er jo lidt forskelligt alt efter, hvilken type behandler man er, kan jeg forstå, om man lægger sig op af de sundhedsfaglige, eller om man er liberale erhverv. Men man kan sige, at de fleste i dag vil nok sige, at vi går både med livrem og seler, så derfor så bruger vi et mundbind. Men der kan man jo så sige, det jeg egentlig vil komme ind på her, det er sådan noget, jamen, hvad vil det egentlig sige om det der med, om det er godkendt eller ej? Og der er den her CE-mærkning, og den fortæller egentlig ikke så meget andet, end der er nogle krav, som ligesom er sat, og det er en ensartet standard i EU. Og det vil så sige, at den er så testet. Og det betyder ikke, at man kan sige, at der ikke kan være andre, som er rigtig gode, men de her, de har ligesom en godkendelse bag sig. Og det er kun engangsmundbind, som kan blive CE-godkendt. Der er ikke nogen stofbundbind, som kan det. Og jeg vil sige, hvis man går ind og så siger, nu skal jeg være... nu vil jeg gerne bruge mundbind i min klinik, så bruger man engangsmundbind. Sådan må det være. Og umiddelbart så er det type 1 eller type 2, som man sagtens kan bruge. Type 3, det vil være, hvis det er også sådan, så der er sådan et sprøjt. Og der forestiller jeg igen, at det her, det er jo medicinsk udstyr, som er lavet til hospitaler, sådan hvis det er, at der er sekreter og så videre, så er det det. Jeg forestiller mig ikke, at det er det, der er det store problem i en klinik som jeres. Og så det der med, at mange diskuterer det her med, om der er masker i forhold til mundbind. Og masker, det er dem, vi kender som håndværker, der mange gange bruger, som til hvis det er, at
man kan sige, sådan nogle mod støvmasker osv. Og der er der forskellige typer, alt efter hvor meget de er godkendt til, hvor fint støvet ligesom kan være, om der også er væsker og sådan noget, at de kan stoppe. Det man skal vide, at de her mundbind er meget tætte, det er sådan noget, vi er oppe på omkring 98%, og det er begge veje, så de skulle beskytte både dig selv og din klient. Men man kan sige, at det er jo ikke nødvendigvis sådan, at det er et dejligt miljø at være i, når du er inde bag det der mundbind. Fordi det er jo en lille hætte, man får på. Så der er også en anbefaling på maks 4 timer, og hvis det er de her støvmasker, så er det maks 3 timer, man skal have dem på. Så skal man altså helst ud i det fri og lige trække vejret ordentligt. Så der vil jeg lige sige, at man skal i hvert fald lige tænke sig om, og igen, der er ikke den gode løsning, den findes ikke. Det hele det er et stort kompromis hele vejen igennem. Nu har jeg skrevet med for eksempel sådan som briller, at det er jo et stort problem, hvis det er, man har briller på. Nu har jeg lige sagt, at det kunne være, at man skulle overveje kontaktlinser i disse tider. Men ellers, jamen, så er det sådan noget med at sørge for, at den der bøjle sidder ordentligt. Og så ellers så kan man vaske sine briller lige lidt opvaskesæbe. Eller lidt barberskum skulle faktisk også være, hvis man lige har lidt, og så lige tør på brillerne. Så dukker de nemlig ikke. Så det er bare lige nogle tips og tricks. Og så ellers så er Sundhedsstyrelsen har altså lavet nogle fantastiske små videoer. Det er også dem, jeg har her. Så dem tænker jeg ikke, at vi ser lige nu. Men der er det både Søren Brostrøm og sådan nogle andre, der viser, hvordan det er og hvilke man kan bruge. Man kan sige, at i privaten, der kan et stofbind altså sagtens gøre det. Og det er, altså man kan sige, alt er bedre end ingenting. Men man kan sige, at tre lag vil være det bedste i stof. Hvis det er, at det stof skulle leve op til det indgangsmundbindende kunne, så skulle vi op omkring 12 lag. Og det er der altså ikke nogen af os, der kan holde ud. Men igen, alt er bedre end ingenting, fordi det stopper, det er jo, hvis det er, vi nyser og sådan noget, så stopper det noget af væsken, der kommer ud, fordi at virus rejser med væsken. Men man kan altså sagtens sige, okay, af miljøhensyn, når jeg så går hjem, så bruger jeg altså et stofmundbind. Det kan sagtens altså gøre. Så jeg tænker, at lade mundbind ligge lige nu. Men Sundhedsstyrelsens hjemmeside, der kan man finde rigtig, rigtig meget. Så jeg tager den her med omkring rengøring. Og grund til, at jeg har... Altså, det er jo også det, og den synes jeg jo næsten desværre blev måske lidt overladt her i sidste omgang i hvert fald. Fordi der har det drejet sig rigtig meget om at tage det her mundbind på. Men det her med at have nogle gode rutiner. Og det er uanset, om man er derhjemme, eller man er i sin klinik, eller hvad. Men få nogle rigtig gode rutiner, simpelthen gennemgå sit hjem, og så sige, hvad er det egentlig, der skal gøres rent? Fordi det der støv op på toppen af lamperne, ved du hvad, det er lidt op til dig selv, hvad du synes, om det skal være der eller ej. Det har ikke nogen sådan, på den måde hygiejniske, medmindre du vil slikke på lampen. Så det der med at dele dit hjem op, i de forskellige sådan, zoner om for tit, fordi noget skal gøres måske flere gange om dagen. Og noget det er måske en gang om måneden eller en gang om året. Det er måske lampen deroppe, det behøver kun være med forårsrengøring. Men sådan noget som, og man diskuterer meget sådan som klude og håndklæder, hvor tit skal det skiftes for eksempel. Og en god regel er, at din karklud i dit normale køkken, jamen det er hver dag. Jeg vil sige, en klud til at rengøre din brix eller sådan et eller andet, jamen den skal ikke genbruges. Men der er det jo sådan, at jamen, hvis den har kørt en gang over din brix, der forventer vi jo, vi håber jo næsten på, at den har fanget noget. Det er jo derfor, man bruger den. Og det vil sige, at den skal ikke køre hen over to gange. Men det betyder ikke, at den ikke kan komme en tur i vaskemaskinen, og den så ikke kan bruges igen dagen efter. Vaskemaskinen, minimum 60 grader, når der er det noget, vi gør rent. Også lige gerne lige 80 grader, det kan man også godt give dem en gang imellem. Og så tørretumbleren. Jeg går ind for bæredygtighed, det er også det, jeg arbejder med til daglig. Men tørretumbleren, den her tørre, varme luft, det er altså ikke noget, mikroorganismer de kan lide. Så der er du også sikker på, at din klude ikke har noget der.
Så et godt trick, der er, at du gør rent, det er det der med at gå fra rent til beskidt. Det er der mange, der ikke sådan har tænkt over, men det her med, hvis vi kan forestille os, at gøre det omvendte. Hvis vi går ud på toilettet, og så siger, jamen lad os starte med at gøre toilettet rent med vores rene klud. Og så bagefter, så tager vi håndvasken med den samme klud. Det lyder lidt ulækkert. Den, jeg lige har tørret alle de der mikroorganismer, der sad på toilettet, dem tværer lige ud over håndvasken også. Hvor man kan sige, at den anden vej, det kan måske godt gå. Vi ved jo godt, at toilettet, det er beskidt. Så det der med at tage det den anden vej rundt, det kan godt lade sig gøre. Men hele tiden tænke på den måde. Og så gå fra højt til lavt, fordi tyngdekraften virker altså. Så det der med, hvis du starter nedefra, og så bevæger dig opad, jamen, så det du lige har gjort rent, det bliver så beskidt igen. Så det, på den måde, så også være lidt praktisk. Vi gider ikke gøre tingene to gange. Og så er det der med, som siger, de kritiske berøringspunkter. I køkkenet, der kalder vi dem kritiske kontrolpunkter. Det er det, vi kan temperaturmåle. Vi kan måle, om gryderetten har fået 75 grader osv. Men her, der ved vi jo godt, der er nogle steder. Det er de der håndtag, som de snakker om. Og alle de her forskellige steder. Lyskontakten og så videre. Vandhanen og sådan. Det er først og fremmest dem. Det er dem, der skal gøres rent. Og der er en gang om dagen. Er ikke nok, hvis man er mange mennesker. Så er det måske, at man har... hvis det er rigtig krisen, en gang i timen. Jeg har lavet det vent i sommer, så jamen, det var en gang i kvarter, der skulle jeg hen og spritte bordene af og sådan noget. Ikke? Og så havde man lige havde sådan en sprayflaske med husholdningssprit. Så og husholdningssprit kan sagtens bruges, det skal bare fortyndes. Fordi det har som regel 93% sprit, eller alkohol i sig, etanol. Men vi skal ligge imellem de her 70 og 85. Og grund til, at vi skal derned, det er, fordi ellers er fordampningen for stor, så når den simpelthen ikke at tørre virus ud, inden er, den er fordampet. Så man er nødt til at tilsætte noget vand, og det smarte er, at det står simpelthen på flasken, når det er, du køber den, hvordan det er. Mange af os, vi har bare ikke vendt den om i umindelige tider. Så følg anvisningen på flasken, så kan man sagt, og så husk, det er ikke til hænderne, fordi så tørrer dine hænder også fuldstændig ud. Håndsprit, det er, der er tilsat glycerin. Så og lige nu er der ikke, i foråret var der mangel på håndsprit, det er der ikke lige nu. Så der skal man købe noget håndsprit, der er beregnet til det. Men den skal så til gengæld også ligge nøjagtigt samme sted som med overfladerne, mellem 70 og 85. Altså igen, det lyder sådan helt banalt det der med, at også bruge altid rene klude og rent vand. Men det er ikke altid det. Jeg tror, som professionelle, så vil man altid se det. Ude i de små husholdninger, så er det ikke altid sådan, nå, man tænker, at jamen, det kan da godt duge lidt mere. Det der opvaskevand, det kan da godt lige duge en gang til. Hvis det er det ikke rent, så det du propper ned i, det bliver heller ikke rent. Så, sådan er det. Og så vil jeg da gerne slå et slag for miljøet og bruge så meget genbrug som overhovedet muligt. Alle de der, og jeg vil sige, hvis du har de der plastikklude, som ikke er beregnet til engangs, eller som er beregnet til at være engangsklude, så er det engangsklude. Man skal sørge for at købe noget, der er beregnet til opgaven. Om du så har taget et håndklæde og klippet op, det kan man jo godt gøre, hvis man har sådan et. Det kan godt fungere som en klud, man kan bruge flere gange. Men det skal være beregnet til, at det kan vaskes flere gange. De her indgangsklude, de er ikke beregnet til at komme i vaskemaskinen. Så får vi bare det her med mikroplast og sådan noget i stedet for. Og det ender med at blive en hullet affære, man skal stå dermed. Og så til sidst her med rengøringsmidlet, det skal altså være beregnet til opgave. Igen, som vi startede med at sige, det der med, at man bare tænker, jamen jeg skal bare bruge klor, fordi klor det er fantastisk. Klor, det er umiddelbart sådan noget, man bruger i svømmehallen. Og der kan også godt være nogle situationer, men det går ind og fucker organismer op i det hele taget. Også dem, man ikke vil have ødelagt. Så i stedet for, som jeg siger, sådan noget som det bedste, det er noget med temperatur, fordi virus og mikroorganismer i det hele taget, de kan ikke lide temperatur, når vi kommer op omkring 60-70 grader. 75 grader, det er det magiske tal i køkkenet. Når vi rammer det, så ved vi, så er tingene dødt. På sygehusene, så autoklaverer man dig, alting, det bliver jo steriliseret.
Og der skal vi jo nå 120 grader. Det kan vi så ikke nå under normale forhold, og det er heller ikke nødvendigt. Så hvis vi bare kan sige, at vi er op omkring de der 60-70 grader, og det kan jo være, at der er nogle af ens instrumenter, der igen, jeg ved ikke så meget om jeres behandlinger, men nogle af de ting, vi bruger, det kan være, at de godt kan tåle at komme ned i kogende vand. Så er de jo rene. Til sidst, jeg tror i hvert fald det til sidst, det må jeg se, om det var en af de sidste, jeg har med. Det var det her med, hvordan man inddeler sin hverdag. Og der har jeg lavet de her flow-diagrammer. Og som sagt, det er inspireret af, hvad det er, vi gør i køkkenet. Der er det vores ingredienser, vi deler op, sådan, fordi hver ingrediens kan udgøre en ny risiko. Der får man så også hjælp af professionelle firmaer til at gøre det her og sådan noget. Men der, i stedet for, så kan man sige, her der har jeg så delt op. Jeg har forklaret meget i detaljer igennem kurset, men inspiration til derhjemme, hvis man, eller i jeres forskellige klinikker, del din dag op. Altså her, der har jeg sådan noget ankomst til arbejde, så skal jeg på toilettet, og så arbejder ved skærmen, og så kommer den første klient, og den anden klient, og så videre. Og hver eneste del udgør ligesom en risiko. Og så kan jeg nedenunder, der har jeg så skrevet, jamen, hvad gør jeg så ved det her? Hvordan er det, jeg bliver sikker på min sag? Hvad er det? Hvordan foretager jeg alle de her små skridt? Og i starten, det lyder simpelthen så dumt, at man skal tænke over alle de her ting. Men på den anden side, så er det det her, så kan jeg ligesom kategorisere, jeg kan identificere alle de her forskellige små steder, hvor det er, som gør, at jeg bliver usikker i min hverdag. Hvis jeg har elimineret dem, jeg ligesom har taget hånd om alle de her steder, jamen så kan jeg jo vende tilbage til arbejdet. Og til sidst, så kan meget af det her, det kan bare være en rutine, som at enten så er det der med, at jeg lige skal rundt, når der har været en klient, lige at tage de her steder, fordi det er dem, jeg ved. Det er der, hvor det er, klienten har været. De har ikke været oven på lampen eller over hjørnet eller et eller andet. Jeg ved, det er de her steder, de har rørt, fordi det er dem, jeg ligesom har identificeret. Og jeg ved, jeg skal skifte min t-shirt, og jeg skal den, og nu er jeg klar til næste patient. Så det er lidt det, der er hensigten, at man får identificeret den her. Og det er også, jeg har lagt sådan en op. Jeg har forskellige modeller af den. Også en for klienten, hvor det er, det er den, jeg har kaldt klientens rejse. Den har jeg ikke taget med i dag, men den kan man også sagtens lave, hvor det er præcis, hvor er det, min klient går hen. Hvad er det, de rører ved? Hvad gør jeg ved klientens tøj og så videre? Hvis jeg ligesom har identificeret det, jamen så er jeg jo kommet et rigtig, rigtig langt stykke. Men det er vigtigt, at man gør det for sig selv. Jeg kan godt lave de her for folk, men jeg kan ikke lave sådan en standard, som gælder for alle. Man er nødt til at kigge på sin egen praksis, og så sige, jamen, hvordan er det, jeg bevæger mig rundt? Fordi også bare indretningen af ens klinik kan være forskellig. Bare det der med, jamen, har jeg en indgang, eller vader folk ind, eller har jeg et venteværelse? Er jeg sådan et sted, hvor der er andre, der også har vi et fælles venteværelse, eller hvordan? Så spiser jeg sammen med andre, eller hvad gør jeg, og sådan noget. Så man er nødt til at kigge på sin egen hverdag, og så få identificeret alle de her ting. Så men det er et super godt redskab, og jeg ved, det her det var en af de ting, som virkelig har gjort en forskel for folk, fordi så kunne de overskue deres egen hverdag. Så det er en god øvelse, også selvom den virker fjollet til at starte med, men så får man ligesom dannet sig et overblik over ens egen hverdag, og så kan man så tage alle de her andre redskaber med rengøring og så videre, og sætte ned over sin egen hverdag. Så det kan jeg klart anbefale. Til sidst så har jeg sådan en, og det, er jo, det her det er jo smiling, og der så vidt vides ikke, kommer der ikke en smiley-ordning til samtlige små behandlere i Danmark på den måde, som vi har i køkkenerne. Og det ved jeg egentlig heller ikke, fordi det bliver meget let sådan en, om så sætter vi bare den på, og så er alt i orden. Sandheden er, at Fødevarestyrelsen kommer jo kun én gang om året, eller deromkring ude i fødevarevirksomhederne. De 364 andre dage om året, der skal man kontrollere sig selv. Og det er også det, jeg synes, der er så fint. Det hedder jo egen kontrol. Jeg kontrollerer mig selv. Fordi det er ikke en eller anden standard, jeg så kan sætte op, og nu har jeg været til eksamen. Den gælder hele tiden, fordi det er bare et host, du ved, ikke? så er vi der ikke. Og en gang jeg ikke vaskede hænder ordentligt, så var vi der igen, ikke? Så det her med at have nogle helt klare rutiner, så jeg ved, hvad der skal ske,
Hvad sker der for eksempel, hvis, lad os sige, en klient ikke har taget sit mundbind ordentligt på og nyser? Og man sidder der og tænker, jeg er lige blevet dækket til at nys her, hvad gør jeg? Og så simpelthen allerede har tænkt situationen igennem, og så siger, jamen, jeg går ud og vasker mig, og så har jeg, man havde et mundbind på, så man ved, man skal skifte det, og man også lige skifter sit tøj. Og så tænker man, og så ved jeg godt, hvor det er, jeg skal, jeg behøver igen ikke lampen, fordi der er der ikke nogen, der kommer alligevel, og om 3 dage, så er den der virus, der satte sig der, den er jo død alligevel. Så jeg ved godt, hvad det er, jeg skal gøre rent. Sådan, så man ligesom føler sig sikker, men ikke går i panik i nogle situationer. Men man tør godt lukke folk ind, også selvom de nyser. Så jeg lige sige det der apropos nys. Man behøver jo ikke invitere folk ind, mens de nyser allermest. For eksempel til foråret, der kommer pollen jo igen. Nu ved jeg, at der er nogle også akupunktører og så videre. Der er også nogle behandlinger imod allergi. Men man kan i hvert fald bede folk om at være opmærksom på, at de skal ikke komme den dag, det aller værste, hvor pollentallene går helt amok. Fordi vi ved ikke, man kan sige, men vi kan ikke styre, hvorfor de, altså, vi ved godt, hvorfor de nyser, men vi kan ikke styre, hvad de sender ud. Og det samme også, hvis de er almindelige forkølet, som siger, jamen, så er det heller ikke der, man skal ned og have en behandling af den ene eller den anden art. Så må man lige vente en dag, til det ikke er så slemt mere. Fordi vi sender alt ud, når der er, vi nyser. Der er 2 meter ikke nok. Det er 8 meter, når vi snakker nys. Så på den måde, have styr på dig selv. Sørg for at have rene klude nok. Ha' din håndsprit og alt det lige i nærheden. Fordi hvis du ikke har det, så bruger du det ikke. Så det vil være mit bedste råd. Jeg tror, det var, hvad jeg havde så lige nu, Jeppe. Jeg håber, det var en god indflyvning. Ja, kan du lige stoppe med at dele skærmen en gang? Yes, det kan jeg i hvert fald. Ja. Ja, altså først og fremmest tusind tak for dine mange tanker og idéer og super gode forslag. Jeg synes jo, at forhåbentlig får vi jo en hel generation nu med behandlere med gode vaner. Altså, det er jo noget af det, som måske er positivt ved, at vi har haft en pandemi over os. Det er, at vi har virkelig blevet gjort opmærksom på det her med betydningen af spritte og at have mundbind og visir. Og alligevel så kommer der med mange gode faktaer. Altså, den der med at berøre os selv i hovedet 23 gange er jo næsten uhyggeligt. Og alene det der med, at vi har et mundbind, der måske sidder lidt forkert, og vi piller hele tiden ved ansigt og sådan noget. Der er mange ting der, som vi skal tillægge nogle gode vaner. Og så synes jeg jo i høj grad, at det der flow-diagram, du var inde på, er jo en fantastisk idé, fordi og du kalder det klientens rejse. Kommer ind ad døren og rører ved det. De skal selvfølgelig sprittes af, og så det der støv, der er på lampen, altså det er sekundært. Så det giver der selvfølgelig ret i. Og vi fik en idé om, hvad er bakterier og virus, og hvad er det for nogle størrelser. Det synes jeg også var rart at vide. Så tusind tak for din gennemgang af hygiejne og bakterier og virus og gode forslag. Jamen selv tak, det var en fornøjelse, så jeg håber, der er nogen derude, der kan bruge det. Som sagt, jeg laver stadigvæk kurser, som er mere uddybende, hvis man synes, man virkelig skal nørde det, men ellers så synes jeg bare, at altså oplysningerne, hvis man gerne vil nørde det, så er Statens Serum Institut og Sundhedsstyrelsen, det er jo det rigtige sted at lede. Men ellers så vil jeg gerne hjælpe. Kære lytter, tak fordi du lyttede med. Kom gerne med forslag til, hvad denne podcast kunne tage op af emner. Tilmeld dig Massørnyt på tinkbjerg.dk og få løbende tilsendt spændende artikler og podcast om inspirerende mennesker fra Danmark og fra udlandet, som vil fortælle om spændende behandlingsmetoder, og grib muligheden for at teste dig selv af med en af vores mange quizzer inden for anatomi, fysiologi og sygdomslære. Eller om massage, zoneterapi og akupunktur. Du kan også følge skolens Facebook-side Tingbjerg Sundhedsuddannelser og finde mere inspiration. Tak for denne gang.